Grease er jo, når man tænker på det, altså bare lige det første indskydelse, det er jo, at det bare er en lalleglad fest- og farveforestilling. Men som vores, altså, og det er det også, men som vores instruktør så flot sagde, så er det også en forestilling, der sætter fokus på det der med at være anderledes. Og så havde jeg faktisk aldrig selv tænkt over det før, altså tænkt på Grease på den måde. Men når man tænker over det, mens man ser den, så giver det faktisk rigtig meget mening, og den er på sin egen måde ret smuk, selvom det ikke er en af de der storslåede og storladende forestillinger, så er den på sin egen måde smuk og rørende. Og derfor synes jeg, det er mega fedt at være med. Og så er jeg en del af T-Birds, og det er mega fedt. Ja, så er det bare nogle dejlige mennesker, der er med, og det er mega fedt fællesskab. Grease er energi, det er ung kærlighed, det er jalousi, det er fed musik, det er mig. Det er Sandy og Danny, og det er sådan en ung kærlighedshistorie, som bare går lidt op og ned, og nok sådan en kærlighed, som alle har været igennem, hvor man ikke lige helt har vidst, hvor den anden person stod, men som alligevel i sidste ende måske ender godt. Grease på Nyborg Voldspil er en masse dejlige mennesker, der elsker at fyre den af med hinanden, og der er simpelthen så meget kærlighed her, at det er helt åndssvagt, og jeg elsker at komme her hver eneste dag, og det er en fest, og man kan komme og være her som den man er. Ja, man kan komme og være den man er, og stadigvæk få at vide, at du klarer det bare pis godt. Grease for mig er lidt at komme tilbage til teenageårene, den gang hvor kærlighed var det vildeste, der var ikke de store bekymringer, og så dog, fordi der var jo det store spørgsmål med, hvad skal jeg nu, og vælger man nu rigtigt, og det er blandt andet noget af det, min karakter bøvler med. Det er lækker musik, det er lækker dans, jeg synes det er super fedt at være med til at lave noget, som gør folk glade, og som vi selv bliver mega glade af. Jeg synes, det er fedt at blive udfordret, fordi der netop er så meget dans blandt andet, og det er ikke en af mine stærkeste sider. Så godt lige at føle, at jeg bliver bedre til ting og bliver udfordret nogle ting. Og så det er bare en hyggelig forestilling, som trækker et smil frem på folks læber. Og i Nyborg Voldspils sammenhæng er det jo for første gang en Grease, som rent faktisk, synes jeg, har en dybere mening, da den jo er en lille smule slidt og mørbanket. Jeg synes, det er fedt at arbejde sammen med Daniel Bohr. Jeg synes, det er en kæmpe fornøjelse at være med til at prøve at gøre Grease til noget, der aldrig har været før. Så. Grease er en fest. Det er et sammenhold, der slet ikke kan måles med nogen andre. Og sådan er det også at være med på volden. Altså det at komme her er mega fedt. Og det er mega dejligt, at der er en masse mennesker, der brænder for det samme som en selv. Og vi bare er med til at skabe en helt fantastisk forestilling, som jeg håber, at I kommer til at nyde rigtig meget af. Og Grease, det er jo en film, som man kender, og der er gang i den, og det er en kæmpe fest, så selvfølgelig var det, jeg skulle være med til. Og hvad Grease det betyder for mig, det er nok, at det er en film, jeg har set, siden jeg var helt lille, og så tænkte jeg bare, at det skulle jeg være med i, fordi det ville jeg ikke miste at være med for sådan en fed sommer. Min mor, hun havde vist mig en masse fra den, og hun er helt vild med John Travolta og alt det. Sådan Olivia, noget jeg kan huske, som der også er med i den. Tak. Jeg har altid godt kunne lide musikken. Der er rigtig mange sange, som jeg bare kan sige, det er en klassiker, og det er pisse fed musik. Og derfor er jeg rigtig glad også for, at endelig at kunne komme sådan med i en ordentlig Grease-forestilling, hvor jeg også kan synge kor i det hele, for det vil jeg ikke lov tilbage efter skolen. For mig er Nyborg Voldspil et sted, hvor du kan udvikle dig. Et sted, hvor du kan møde mennesker, som man ikke møder andre steder. Du får et forhold til andre mennesker, hvor at du kommer så tæt på hinanden. Mens du spiller nogle karakterer, måske er langt væk fra hinanden, så vil du stadigvæk være så tæt på hinanden, at du, når man møder, så kraver man. Man giver klap på skulderen, når man gør det godt, men når man gør det skidt, så bakker man hinanden op, for at vi senere hen kan gøre det godt. Daniel Bohr som instruktør har gjort, at den er helt speciel. Og jeg bare, det er mega fedt. Jeg er så glad for at være med, selvom at jeg har en meget lang køretur helt fra Holstebro, men det er det værd. Det er jo altså, det er virkelig noget specielt at være med på volden til sådan noget, fordi
selv når man ikke har en personlig forestilling til, eller personlig forhold til forestilling, så bliver der bare skabt sin egen forestilling med det hold, man laver, og folk er så søde og rare, og jeg tror aldrig, jeg har været med et sted, hvor folk er så fantastiske. Virkelig all around, at folk bare... Folk er mega søde, og det er så mega mærkeligt. Man er ikke vant til, at folk er så søde. Og det er, altså, det er fuldstændig vidunderligt. Jeg kunne slet ikke forestille at bruge min sommer på noget bedre end det her. Altså, de folk er så rare, og man får virkelig bygget en bedre forestilling, fordi folk kan lide at være sammen, og kan lide at være her, og kan lide at være med til en quiz. Og det er det, der gør quiz. Grease er for mig først og fremmest Nyborg Voldspil. Og Nyborg Voldspil er for mig først og fremmest en stor familie, som er fyldt med kærlighed til alt det, de laver. Jeg er virkelig taknemmelig og ydmyg over at få lov til at være med i dette års forestilling som Grease, selvfølgelig. Det er mit første år på den store scene. Og alle medvirkende har simpelthen været så gode til at tage imod mig som et nyt ansigt. Man bliver hjulpet på vej fra alle fronter, og man mærker virkelig kunsten i at løfte i flok. Jeg tror, at vi alle sammen ved, at vi ikke ville kunne gøre det uden hinanden, hvilket er med til at binde os alle sammen sammen på scenen, men også i privatlivet. Alle folk, som er med i den her forestilling, holder ligesom af hinanden og hjælper hinanden med alt det, de kan. Og så er det vigtigt for mig at sige, at der virkelig også er plads til at være ked af det og lave fejl. Og der er plads til at være den, man er på vores hold, hvilket bare er med til at gøre vores forestilling helt unik. Og der er virkelig ikke noget, at jeg vil bytte den her oplevelse ud med. Og jeg tror virkelig, at det er en forestilling, som alle folk på bag scenen vil huske. Og så tror jeg, at jeg taler for alle medvirkende, når jeg siger, at vi også håber, at publikum vil huske på den her forestilling som noget specielt. For det er virkelig noget specielt for os alle sammen. Og vi har virkelig knoklet for at gøre det så godt, vi nu kan. Og så er Grease også en klassiker, som alle mennesker burde se. Thank you.